Team bliver afholdt nede ved indhegningen denne vej. Det er Pusso! Hagetræ, er I på vej til team i magiske dyrs pasning og pleje? Eller er I bare færdig med at udforske lidt? Der er nogle gode hemmelige steder rundt omkring på skoleområdet. Det er Pusso! Vi må hellere følge med næbbet hen til hippogrifindhegningen. Spons! Kalbi lurer ved floder og små vandløb og knæler som invitation til, at enhver kan ride over. Hvis nogen forsøger på dette, vil kalbien hive rytteren ned under vandet og forsøge at spise ham. Så ved jeg med, at I skal rundt og udforske lidt, før I smutter til team, ikke sandt? I år er der masser af hemmeligheder ude på skoleområdet. Det rygtes, at Hagrid har en eller anden form for gigantisk flyvende væsen nede i indhegningen. Jeg håber ikke, det er sandt. Harry, jeg tror, de har brug for din hjælp nede ved den forbudte skov. Der er en sværm af pixie-gnomer. Harry, jeg har hørt rygter om Sirius Black. Bare rolig, og jeg er sikker på, at de fanger ham snart. Er du klar til magiske dyrs pasning og plejetimen? Jeg håber, det er sandt, at Hagrid skal være underviser i år. Lilla kæmpetusse kan godt lide døde fluer og andre insekter. Har en lang grøn tunge. Thank you.
tvehalede salamander kan købes fra det magiske menageri i Diagonalstræde, svømmer meget rundt og ligner alger. Er det ikke fantastisk nyt? Hagrid underviser i magiske dyrs pasning og pleje i år. Vi må hellere følge efter Neville. Jeg vil ikke komme for sent til timen. Det er Pulso! Det er Pulso! Det er Pulso! Det er Pulso! Jeg hører hele tiden rygter om, at der er dementorer nede ved søen. Men det er sikkert noget vås, håber jeg. Væsen, der kan opnå en umådelig alder, fordi det kan genfødes hver gang det bliver opslugt af flammer. En fønix' sang er magisk, og dens tårer har helbredende egenskaber. Harry, jeg har hørt rygter om Sirius Black. Bare rolig. Jeg er sikker på, at de fanger ham snart. Lumos! De magiske dyrs pasning og pleje. Ha, før vi ved det, bliver Filch sikkert rektor. Trash. Stort hundelignende spøgelse, som man kan støde på i den forbudte skov. Enten alene eller i flok. Hej så med jer. Nå, men jeg er ved at føles med Nabo på vej hen til Tine, så jeg vil ikke opholde jer. Det er Pulso! Det er Pulso! Det er Pulso! Det er Pulso! Det er pulso. Pas på de der pixie-gnomer, de er nede ved Hagrids hytte.
Er det ikke fantastisk nyt? Hagrid underviser i magiske dyrs pasning og pleje i år. Magiske dyrs pasning og pleje er gennem den port. Og det må være en horde af pixie-gnomer. Magiske dyrs pasning og plejeteamen er denne vej, når I tre er færdige med at slås med pixie-gnomer. Du bestemmer, Harry. Vi kan udforske lidt, eller følge med Neville hen til teamen. Pixie-gnomer? Åh nej! Væk fra mig! Vi er blevet angrebet af pixie-gnomer. Hvad kan vi gøre for at hjælpe? Bare kast hen mod grønnen for at sætte gang i sværmen. Vi bliver nødt til at samarbejde for at klare det. Hvis I ikke klarer alle pixie-gnomerne i første forsøg, kan I altid prøve igen, når I har lyst. I får et samlerkort hver gang I rydder en sværm. Hvis I kan drive hver eneste pixie-gnom væk, får I alle kortene i sættet. Men det er skam ikke let. Vejlederen sagde, at vi ville vinde alle fem kort i sættet, hvis vi kunne klare alle pixie-gnomer en gang for alle. Det er pulsen! Hen til hippogrifindhegningen. Det er
Igen. Det var fantastisk! Brandon blodtørstig. Middelalder, dato er ukendt. Boede i et slot for enden af en bønnestage. Er tilsyneladende glad for at spise brød lavet af melknogler og skyllet ned med blodet fra en englænder. Blev dræbt af en fyr ved navn Jack. Kyklop, oldtidsgræker, dato er ukendt. En indøjet kæmpe, der boede i en hule for foden af bjerget Etna, blev takket være en stor mængde får, dræbt af den græske helt Odysseus. Goliath, Bibelen, dato er ukendt. Kæmpe og lejesoldat, der blev benyttet af filistrene i deres krig mod israelerne, blev dræbt af en ung dreng med en slangebøsse. Morholt, kelter, dato er ukendt. Gigantisk bror til kongen af Irland. Sårede Tristan, den keltiske sagnhelt, med et forgiftet sværd, der sidstnævnte prøvede at dræbe ham. Hengist og Abarbanton, 15. århundrede. Kæmpe, der blev dræbt af den berømte kæmpedræber, Gifford Ollerton. Thank you.